godt, min skønne piger. Lyt lige. Fokus. Når man skal være med i klassen, så skal man eddermame også være dygtig fysisk, så man kan vise med sin krop, hvilket humør man er i. Watch and learn. Nuller med håret. Og det er helt uden ord, og det fungerer rigtig godt. Får jeg også lige den anden hånd op igen. Ej, hvor er det godt at se jer alle sammen. Virkelig, virkelig fedt. Måske er det noget, der smitter af for mig. Det ja, så skal vi jo ned og lære de nye noget. De nye klassen. Ja, der ved jeg sgu ikke rigtig, hvordan vi kommer til at klare det. Jeg tror måske, de er fine, ikke? Altså, de er kommet med. Men vi har lagt standarden. Ja, præcis. Eller ja. Jeg har i hvert fald, ikke? Men altså, jeg tænker sådan, når vi kommer derned, så måske jeg skal starte, fordi altså, jeg er jo ligesom med på klassen lidt længere end dig, så sådan... Det, altså, jeg har lavet flere afsnit end dig, så der er jo slet ikke noget der. Nej, det tror jeg ikke. Merle, jeg gider ikke rigtig diskutere nej. Det. Jeg tror bare, at hvis du står og assisterer mig lidt, så vil det i hvert fald være mega fedt for min tid af. Hvis du nu står bag ved mig og så assisterer mig, så kunne du måske være lidt federe. Kan du så ikke bruge det der bitch face, du har? Så er der en anden klassiker, når man sidder og keder sig. Lillefinger frem, op under, og så kører man lige her hurtigt op i kanten i det ene næsebord, fordi man keder sig. Længere op, Lorene. Ja, det er godt. Det ligner, du keder dig. I er simpelthen så talentfuld. Vi napper en 10-minutters pause, inden vi fortsætter øvningen. Så smutter I ud og træk noget luft. Det er så fedt at være med i klassen. Ja, jeg elsker det bare. Det er så rart. Jeg kan ikke forstå, at de der to piger har taget vores plads i klassen. Vi er jo meget bedre end dem. Hvad nu, hvis der er nogen, der kommer og saboterer deres første dag på sæt? Det går mega godt med replikkerne allerede. Det er gået så godt. Hvad end der kan få mig tilbage i klassen igen, så er jeg på. Hej. Hej. Så I må være de nye piger? Ja, jeg hedder Anna Olympia og Desine. Vi skal spille Isabella og Vera. Jeg er så glad for, at I kom. Det kan være, at I kan give os nogle gode tips og sådan noget. Ja, det er jo egentlig også det, vi er her for. Det er jo vigtigt, når I arbejder så hårdt, at I får noget at drikke i løbet af sådan en dag. Ikke? Det kan jo også blive rigtig varmt. Sådan. Ja. Tak. Ups. Ej. Jeg bliver nødt til at få det af, inden vi skal optage. Jeg skal nok hjælpe dig. Ej, det må du altså virkelig undskylde. Det var et uheld. Åh, der er I, mine to elskede superstjerner. Prøv at høre, vi starter altså lige igen. Er det cool med jer? Godt. Jeg glæder mig. Nu hvor I skal være med i klassen, så er det ret vigtigt, at man kan komme igennem sine humører. At man kan være rigtig glad og rigtig ked af det. Så skal vi ikke lige træne det lidt? Vi starter med glad, glad, glad. Så bliver vi ked af det. Hvad kunne du tænke på, Silke, der gjorde dig ked af det? Min... mormor. Som er? Død. Nej, jeg er ked af, at hun er død, men fantastisk, du kan tænke på det. Så tænk lige på noget glad først, og så mormor. Ej, hvor det fungerer godt. Lorene, hvad kan du tænke på? Min kat. Er den også død? Nej, faktisk ikke. Ej, hvad er det, der foregår? Mathilde og Merle, hvor er mine nye stjernepiger? Vi er lige her. Nej, det er I ikke. I er ikke med mere. I har været med. I er tilbage til at være almindelige børn. Nu er det nogle andre, der skal shine. Ud! Jeg gider ikke se jer mere. Ud! Få lidt fart på. Ej, det må jeg undskylde, piger. Lorene, Silke, sorry. Så prøv at glad, glad, glad kat. Mormor. Kat. Ja.